Nu skal jeg til at male nogle norske huse, og jeg starter med at tage det lidt fine hus her, så man kan se taget er skåret lidt, det hedder halvvalm. Taget er skåret lidt af på begge sider, og det maler jeg hvidt, så jeg tager noget hvidt maling her, og ligesom det er på billederne, jeg har vist, så er der nogle af de fine huse, der er malet hvide, så jeg maler lige her. Kan man lige se her. Sådan, det er den ene side. Så går jeg om på den anden side her. Det er lidt sværere. Så skal det malingen ned i alle de her, der hvor det er lidt rus. Sådan, prøv lidt her. Sådan. Sådan. Og her også. Sådan. Og så gør jeg lige male også det sidste side, den er herovre. Sådan. Jeg lader den lige stå lidt, så den kan tørre, fordi jeg skal jo holde på det hvide, når jeg skal male taget. Så nu stiller jeg huset her. Det hvide hus. Og så tror jeg vil male et sort tag bagefter. Men det gør jeg til sidst. Jeg lægger lige den her pensel fra mig. Og så tager jeg og vil male det her hus. Faktisk både røde tag og røde, hvad det hedder, mure rundt om, ikke? Trævægge. Og se hvor flot det er, den røde farve her. Sådan. Det kan godt være, at jeg skal bruge lidt mere rødt. Jeg bruger det hurtigt alt sammen. Sådan. Og her på taget også. Sådan. Og på den anden side. Taget på den anden side. Sådan her. Og bagvæggen skal være rød. Det her, det er et hus i 2 etager. Så det kunne sagtens være en lade. Det vil sige et sted, hvor man har korn inden, og måske en hestevogn, eller en garage, eller sådan noget derinde også. Så hvad gør jeg nu? Man bliver jo, skal lige have noget mere rødt maling. Tager lige noget her. Putter på, sådan. Jeg tror lige, jeg vender til den også tørrer lidt. Så nu har jeg et rødt hus, og et hvidt hus. Og det her lille hus her, det synes jeg skal også være rødt over det hele. Altså med rødt tag. Sådan. Men det her hus er kun i 1 etage. Se, det er ikke nær så højt som det andet. Vi kan se det her, hvor højt det her er. Det der er i 2 etager, det her er i 1 etage. 1 etage. Og her. Og her. Sådan. Og her. Sådan. Der får den også lige lov til at tørre lidt. Så er tiden kommet til, at jeg skal male det lille hus her. Det lille hus, det kunne godt forestille mig er helt sort. Fordi så er det en lille lade, det er ikke så fint, så det maler man bare sort. Sådan over det hele. Måske er det sådan noget tjære, der er kommet på hele huset. Så det kommer lige sådan her. Sådan. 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 Man skal være lidt forsigtig, ellers så bliver man helt malet selv, skal vi sige. Så har jeg også malet den på 2 sider, så kan den også lige tørre lidt. Men nu er jeg kommet tilbage til den hvide. Nu er den tørret lidt, så nu kan jeg male taget her. Nu er det her. Sådan. Sådan. Sådan her. Man kan godt male lidt forkert, men det gør ikke så meget. Det er nogle bitte små huse, den her. Sådan her. Sådan. Og så lige kanten herovre. Sådan. Så er taget malet på den. Godt. Sådan, så stiller vi den her herover igen. Så tror jeg lige, vi går tilbage til de røde. Så jeg lige lægge den sådan der, så kan jeg male den. Sådan. Okay. Og det lader jeg lige stå sådan på den ene side. Det gør det samme herovre. Og lige kan tørre lidt. Man skal lige have en pause indimellem, så bliver det værkeligt så i. Prøv det her. Sådan. Så står den også lige herovre. Og så er det vel kommet til, at jeg lige kan male
den sorte her på siden også. Sådan. Sådan. Og nu er vi kommet til det sværeste. Og det er at male, hvad det hedder, vinduer og sådan noget. Og jeg synes, at mine vinduer skal være grønne. På det hvide hus, ikke? Så putter jeg lidt grønt der. Sådan. Sådan. Og så er mange gange de her huse sådan, at de er symmetriske. Det vil sige, at døren er i midten. Og jeg mangler noget. Jeg mangler jeg må lige grænse min pensel her, for den sorte her, for vi skal lige bruge noget sort og noget rødt blandet sammen, og det kan jeg godt lide her, sådan her. Så bliver det nemlig sådan noget brunt-agtigt noget her, sådan her. Her er noget sådan brunt-agtigt sort og rødt med det sammen. Sådan. Og så laver jeg det, der hedder en sokkel. Det er nede ved jorden, der er sådan nogle sten, det huset står på, ikke også? Så det maler jeg lige på her. Sådan, og så vender jeg lige huset om på siden her. Gør det samme der. De der sten her, huset står på. Nede ved jorden. Sådan. Og her. Og så her stenene her. Sådan. Ja, og så på den her side. Så er det her. Sådan. Det er så den står på, ikke? Så skal vi lige have malet vinduerne. Og dørene. Og jeg tænker, at døren den skal være her i midten, sådan her. Sådan. Sådan. Og sådan. Og så kan der godt være sådan lidt et vindue op over døren, og så selve døren, den er her. Og den er grøn. Sådan. Og så kan der godt være et vindue her. Sådan. Og et vindue her. Sådan. Og et lille vindue heroppe. Og her. Og her. Sådan. Så er der nogle vinduer der. Og her der er noget, der glæder ud. Det kan man ikke gøre noget ved. Så laver jeg sådan et lille vindue her. Og ellers 2 vinduer her bag til. Sådan. Og huset bag kan have 3 vinduer. 1, 2, 3. Og så kan der være et lille et her, et lille der, og et lille der. Og så vender vi det lige herom. Og her kan der også være 2 vinduer her, og et stort oppe i toppen. Sådan. Så laver jeg lige en lille detalje, noget lille til at lave sådan, det ved jeg ikke om I kan, men det kan man lave sådan, der hvor glasset er, kan man lave det sort. Så nu prøver jeg lige her. 1, 2, 3, sådan. Nej, jeg ved ikke om det går så godt. Nej. Sådan lidt sort er der sådan, ikke? Ja. Sådan. Og det gør jeg også rundt om. Så kommer rundt på den anden side. Sådan der. Sådan. Sådan. Og så laver vi den her side det samme. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ja. Og det samme gør vi her. Sådan. Så har vi faktisk et fint lille hus her. Kan I se? Et fint lille hus her. Og det stiller vi her. Og det er det fine hus. Det kan man ikke se. Skal lige stille det herover, sådan her. Det kan man se. Der er det fine hus, ikke? Så skal vi have lavet. Der mangler vi den ene ende. Det må jeg lige male. Sådan her. Og det her, det er det lave hus. Og der tror jeg faktisk godt, der kan bo en anden familie inde i. Det kan være, de leger det ud eller sådan noget. Så nu skal jeg lige tegne det andet hus. Det får også lige grønne vinduer. Det er helt svært, ikke også? Sådan her. Og så 2 ved siden af hinanden der. Og jeg maler bare sådan en grøn plet. Det er for noget. Det er meget nemmere. Så laver vi sorte pletter bagefter. Og så ser jeg en dør her. Ikke? Sådan. Godt. Og så går jeg på den anden side. Og der kommer også nogle vinduer. 1, 2, 3, 4, 5. Og så tager vi den sorte. Så kan vi godt lave lige under taget. Det kan man godt lige lave en streg her. Så ser det ud som om der er lidt skygge. Sådan, ja. Og man kan også lige lave 4 pletter. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så kan vi lige lave lidt ved døren sådan her. Sådan. Og måske en lille sokkel dernede ved jorden. Sådan, ja. Og vi gør lige op på den anden side. Det samme. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Det gik lidt hurtigt. Og så lige, og lige har vi sådan, ja. Og her er den sådan. Sådan, nogle gange, så er nogle af de huse, der har sådan et rundt vindue her i. Bag sådan her.
Ikke også? Sådan. Og det skal også lige have kanten af taget her. Sådan. Så er det i orden. Så står det andet lille hus der også. Det står her. Og man kan også. Skal vi prøve lige at lave nogle streger, der går ned, nogle hurtige streger? Men det er nogle gange så nogle streger. Jeg ved ikke, om det ser godt ud, det må man så se bagefter. Sådan. Sådan. Og det skal også lige have det på den anden side. Det er nogle hurtige streger, sådan. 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 Så har vi det andet lille hus, der står der. Så er vi kommet til laden. Den skal også lige males her. Sådan. Sådan. Og den kan få en streg her også. Og en streg her. Og så kan man lave en stor port, der hvor man kan komme ind i laden med sin traktor eller sin hestevogn. Det er her for enden, ikke også? Jeg lige kigge vindue deroppe. Og så er der nogle gange små vinduer, som det her. Det kan være for eksempel et lille kors her som korset. Der er ikke glas i, der er bare huller, så kan luften komme ind. Sådan, og her også. Sådan. Sådan. Og så skal vi lige have taget også ligesom før. Det bliver meget sort. Øj, det var lidt vildt, det der. Nå, vi prøver her sådan. Sådan. Og på den anden side. Sådan. Så har vi en lade også, hvor man kan køre ind. Godt. Og til sidst, så skal vi jo lige have gjort det her lille skur færdigt. Og så tænker jeg, hvad med en grøn dør? Kunne man have en grøn dør der? Så bruger jeg også mit sidste maling. Det ser jeg. Sådan her. Sådan. Sådan der. Og så skal vi have en grøn dør her. Sådan. Og så laver vi en lille grøn dør her. Det er måske bedre at dutte med penslen, end det er at male. Sådan. Og så laver vi et grønt vindue. Dutter jeg lidt. Sådan. Det kan være, der vokser lidt grønt op ad siden på den, som en buske eller et eller andet, der vokser sådan op på den ene side. Måske. Så har vi den. Og så tager jeg lige det her kamera ned. Og så kan vi lige sætte dem op, som om måske de står sådan i Norge. Så kunne det være, at der er en lille gårdsplads her. Og en lade sådan her. Og lidt længere ude er der måske sådan en. Sådan, ikke? Så kan man godt have det sådan der.